Halløj og velkommen til en lille gennemgang af kortspillet Port Royal. Et lille hurtigt kortspil for 2-5 personer, hvor det gælder om at samle flest victory point. Når den første spiller har nået 12 victory point, trigger det slutningen af spillet, man spiller runden færdig, tæller den endelige pointscore sammen, og spilleren med flest point har vundet spillet. Spillet består af en stor kortbunke på i alt 120 kort, som ligger her. Der er repræsenteret her. Jeg har lagt de 4 forskellige slags kort ud. Der er personkorten heroppe, som både giver nogle abilities i spillet og potentielt giver nogle victory point i slutningen af spillet. Så er der ekspeditionskort. Dem er der i alt 6 af. Der er et af dem, der kun benyttes i spil med 5 personer, og ellers bruger man de 5 øvrige. Så er der 50 skibe, hvoraf der er 10 af hver farve. Og der er 4 såkaldte tax increase kort. Og alle kortene er opbygget på den måde, at på den ene side er der selve kortet, hvad det kan, og på bagsiden er der en guldmønt. Og guldmønter er den møntfod eller valuta, man benytter i spillet til at handle med osv. Så hver eneste kort kan altså både fungere som det kortet nu er, eller det kan fungere simpelthen som en guldmønt, hvis man har det liggende med møntsiden opad. Spillet fungerer på den måde, at hver spiller på skift er den aktive spiller. Og en runde består af, at alle spillere har været aktive spillere en gang. Og man fortsætter som sagt med så mange runder, som det kræves, før at den første spiller har nået 12 victory point. Og så spiller man den runde færdig og tæller den endelige sum af victory point sammen. Nu har jeg lige lagt et fiktivt display herude, bare for at repræsentere, at der er kort, der ligger fremme her. Men i virkeligheden så foregår spillet bare sådan, at der er en stor bunke, hvor alle 120 kort er blandet sammen her. På nær, når man er 5 spillere, som sagt, så allerede fra start ligger der et ekspeditionskort fremme i displayet. Og en runde eller en spillers tur foregår på følgende måde. I en spillers tur er der 2 faser. Den første fase er Discover-fasen, hvor man som aktiv spiller, trækker et kort ad gangen fra displayet, indtil man vælger at sige stop. Og det her, det kan man gøre frivilligt. Hvis man kommer i en situation, hvor man trækker 2 skibe af samme farve, så slutter ens tur med det samme, og man har mistet muligheden for at få nogle af kortene, og turen går videre til næste spiller. Så man ønsker på ingen måde at trække 2 skibe af den samme farve. Så det er jo sådan en push-your-luck-mekanisme, der ligger der. Men lad os sige, at spilleren her, han var klog nok til at stoppe, inden han tog for mange chancer og risikerede at trække nogle skibe af samme farve. Han har valgt at sige, at jeg stopper her. Så kommer man videre til fase 2, hvor man som aktiv spiller må vælge 1-3 kort fra havnedisplayet, som det hedder. Og hvor mange kort man må vælge, det afhænger af, eller hvor mange kort man må købe, det afhænger af, hvor mange forskellige farver skibe man har trukket. Så på den måde vil man gerne trække mange kort for at øge chancen for at ligesom få mange forskellige farver skibe. Hvis man har trukket 0-3 forskellige farver skibe, husk der er i alt 5 farver skibe, hvis man har trukket 0-3, så må man tage et kort fra havnedisplayet. Hvis man har trukket 4 forskellige farver skibe, så må man tage 2. Og hvis man har trukket alle 5 farver skibe, så må man tage 3 kort fra havnedisplayet. Hvis man vælger at tage et personkort, jamen så koster det antal mønter, der står her forneden på personkortet. Hvis man vælger at tage et skib, ja, så får man det antal mønter, der står heroppe. Hvis der bliver trukket et ekspeditionskort, som der som sagt er 5 af i spillet, eller 6 af i spillet, hvis man spiller 5 spillere, jamen så lægger man det bare ud til siden her, ved siden af andre eventuelle ekspeditionskort, der ligger herude. Husk, at de her kort ligger der ikke under et rigtigt spil, det er bare for at have eksempler at vise. Ekspeditionskort bliver altså lagt herud til siden, uden at der sker noget, og spilleren fortsætter sin tur. Hvis der bliver trukket et tax increase kort, så sker det, at alle spillere med 12 eller flere mønter, det vil sige spillere, som har kort liggende foran sig med billedsiden nedad, altså 12 eller flere af de her kort, hvis man har sparet en masse guldmønter op. Alle spillere, der har 12 eller flere mønter, får halveret deres stak rundet ned. Så der skal man altså passe på med at ligge og pure for mange guldmønter sammen. Udover det, så er det enten spilleren med færrest victory point, eller flest svær, der lige får en lille bonus i form af en guldmønt. Det varierer fra tax increase kort til tax increase kort. Og når tax increase kortet så er blevet afklaret hos alle spillere, jamen så bliver det lagt ud i en discard pile, og man trækker videre.
Hvis der skulle ske det, at en spiller er så uheldig eller hovmodig, at han får trukket for mange kort, så han lige pludselig har 2 af de samme skibe, så kan han faktisk gøre det. Han kan repelle, han kan afvise det ene skib, hvis han har foran sig på sit display personkort med sværd på, svarende til minimum så mange sværd, som skibet kræver for at blive afvist. Og i det her tilfælde kan man se, her har ham her, personen her, han har både en pirat og en sailor, som i alt giver ham 3 sværd. Det vil sige, at han kan vælge at sige, at jeg afviser det her skib, og det bliver lagt ud i discardpile, og man trækker videre. Og man bruger ikke sin kort her, så det er altså sværene er en vare, kan man sige, som man bliver ved med at kunne bruge af. Og lad os nu sige, at spilleren her, han valgte at sige stop, efter de her 4 kort er trukket. Han tør ikke tage flere chancer. Det betyder, at han må kun tage et kort fra displayet, fordi der er trukket 0 til 3 forskellige farver skibe. Og han har, lad os se, han har 5 guldmønter liggende her fra tidligere, som han har samlet sammen. Han vælger at købe, han kan ikke købe admiralen, for han er for dyr, men han vælger at købe kaptajnen her, ned til sit personlige display. Som I kan se, så giver kaptajnen ham et victory point og et anker, som jeg vil forklare lige om lidt. Og så betaler han 4 mønter for det og lægger dem i discardpile herovre. Derefter må alle andre spillere vælge at købe et kort, også startende med spilleren til venstre for den aktive spiller, hvis de betaler den aktive spiller 1 guldmønt. Så spilleren til venstre for kan f.eks. vælge at sige, at jeg vil gerne betale en guldmønt for at få lov til at købe den her person her til, han koster så 7 guldmønter, ikke? Men og så fortsætter de andre spillere må så også købe, hvis de har mulighed for det, hvis der er flere kort tilbage i displayet, og hvis de har råd til det og mulighed for det. Og hvorfor er det så, at man gerne vil samle alle de her personkort, udover at de giver lidt victory point op i hjørnet? Ja, det er fordi, at de har selvfølgelig nogle fede ting, de kan alle sammen. Så nu gennemgår vi lige hurtigt, hvad de forskellige kort kan. Der er traders her. Den giver 1 ekstra guldmønt, hvis man tager et grønt skib. Så hvis man for eksempel vælger at tage det her grønne skib, jamen hvis man har en trader med en grøn banner på her, så får man i stedet for 3 guldmønter, 4 guldmønter. Så er der henholdsvis settler og kaptajnen. Præsten, de giver, udover victory point oppe i højre hjørne, de giver et af de her symboler her. Og de her symboler er nødvendige for at kunne få fat i nogle af de her ekspeditionskort, som man måske kan se oppe i hjørnet, er dem, som er nøglen til at få rigtig mange point i spillet her. Ham her, det kræver et af hver af symbolerne for at få lov til at tage ham. Og det er vigtigt at sige, på enhver tid kan man få lov, hvis man er den aktive spiller, at sige, jeg vil gerne cashe ind nu, jeg vil gerne tage det her ekspeditionskort, hvis man kan bruge 3 af de tilsvarende. De bliver altså brugt og ryger over i en discardpile. Så har vi Jack of all trades her kortet, som er en slags joker, som indeholder, som man kan vælge, hvad for et af symbolerne det er. Og så har vi her Sailor og Pirate, som jeg sagde. De er ret gode, når man skal afvise skibe. Så kan man tage flere chancer, man kan få flere kort ud i displayet. Så man på den måde kan få lov til at få flere kort i hver runde. Så har vi Mademoiselle-kortet her, som simpelthen betyder, at man skal betale 1 mønt mindre, når man hyrer nye personer. Den er også 3 victory point hver. Så har vi Jester-kortet her. Jester-kortet fungerer på den måde, at hvis man ikke er den aktive spiller, når man kommer til fase 2, hvor man ellers måtte hyre eller tage kort for 1 mønt til den aktive spiller. Hvis ikke der er flere kort, så må man få en mønt i stedet for. Tilsvarende, hvis den aktive person er bustet, det vil sige, at har fået 2 skibe af samme farve, så får man, hvis man har en jester, også en mønt i kompensation. Og hvis man har flere jester, så gælder det selvfølgelig flere gange. Admiralen giver en den ability, at når som helst det er din tur i fase 2 til at tage kort, uanset om du er den aktive spiller eller ej. Hvis der ligger 5 eller flere kort i displayet, så får du også 2 guldmønter. Og så har vi til sidst guvernøren. Han har den effekt, eller den ability, at når det er din tur til at tage kort i løbet af fase 2, uanset om du er den aktive spiller eller ej, så må du tage 1 mere kort, end hvad der er de normale regler. Og det var så en hurtig gennemgang af Port Royal. God fornøjelse.